Sidste rådspiller lige går Secret. Det bliver skudt for Afrika-land, hvis så smadrer jeg det, Peter. Peter! Ja. nej, det har vi Kina. Kina... Det er på hovedet også. Men Kina skal ikke forveksles med Japan, fordi Japan er blevet dobbeltnated før. Okay, hvis dig og mig kan få karamel i morgen. Karamel? Café Karamel. Nå. Jeg vil gerne med dig at spise. Ja, du giver selvfølgelig, men altså... Nej, jeg så kjolen på, så betaler du. Nå, okay, det kan godt aftale, Hvis, det kan godt aftale. Jeg vil gerne, hvis, jeg giver det gerne så. Guys, if we play around like human beings this round, it will be fucking good. Jeg har ikke kunne se dem bag mig længe. Fuck dig, Bernie. Jeg har ikke kunne se dem bag mig længe, det er fordi de overhalede mig for 3 kilometer siden. Det er Jojo! Det var sådan en joke. Ja. Der er en punchline. Nej. Jeg har en punchline, gutter. Han kan igen. Han leverer hver gang. Han går det skam igen. En B, smukker. Ja, de kommer ved. Fuck, hvor fantastisk. Jeg flasher rampen med det. Hvorfor? Det der må du aldrig gøre igen. Ja. Jeg ved godt, det ikke giver mening. Jeg er ret sikker på, at du også får dem kontant, altså også vi får dem. Oh, damn. Så har du indtjeninger. Så skal jeg jo logge ind, hvad? Det var ikke fortalt. Jamen, det gør du jo. Ret sikker også på, at du får nogle præmiepenge, sådan var det i hvert fald med Cyrix. Jeg får min rating i mindre. For min rating er altså crazy. Det er procentdelen af cuttet. Hvis man troede sin liv. Hvis han bare Ripped jeans, skin was showing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you. And this is crazy. I'm coming, baby. Vi viber. Kan du ikke høre det? Det kan jeg hedder med godt høre. Nej, nu fører de... Execute. Hvis vi har hjul til. Jeg kan lægge donate. Jeg faker sgu lige lidt mid-tool, så... Jeg kan lægge den her Jeg faker lige lidt mid-person, så... Er vi klar? Kan du derfra sagt? Mindre på Nexus. Ej, mener du det? Nej. Ja, vi Det her, det var vores gode side, by the way, gutter. Det her, det var vores bedste side. Gutter, hvis vi... Gutter, kan vi ikke aftale, hvis vi... Det er 24-0, ikke også? Så siger vi til Wagix, vi ikke skal spille Ancient. Hvor jeg lever, før vi bliver 24-0. Heller ikke 24-0 er bedst noget, Level 8. En boksen, tror jeg. Jeg ved ikke hvor. Jeg ved ikke hvor. Jeg er smuk til den her. Au. Kan I boost, kan I boost? Jeg er 2. Lige god om det. Ja, vi er også Vi skal der. lige... Hvor er du dårlig, Nikos? Lige ned med... Jeg har fået flere, du har. Nå, så lad os køre her, mates. Fordi du har en intet der, ja. Det er fedt nok, jeg skal spille noget mere med Lund, fordi selvom jeg ikke skyder så mange, så er det fint, fordi det gør Lund heller ikke. Hvor er det sygt sagt. Du får lige en commendation, så du er en god leder, god teacher, du er friendly. Du modtaget en... Tillykke, du modtaget en anbefaling. Jeg reporter dig. Report. Okay, ja. Sexual harassment. Det har vi sgu. Nice comeback. What? I said nice comeback. Nice comebacks. What? Ikke. Æret. Hvad? Jeg bestilte mit sandwich i forgårs. Hvor er det henne? Jeg ved det ikke. Hvem? Er det kun fordi jeg er immigrant?
Han arbejder med Fordi det er A'er, der laver det, eller hvad? Nej. Det er crazy sagt, det der fylder. Hvor mit øje hen A'er. Jeg vil ikke spille med bold med 4 Ja, jeg var mit øjne. Ikke 4 Har du lavet det endnu? Men hvad er det VM? Det var sgu da... Hvad hed Messis hold til VM? Messis hold? Var det ikke? Argentina hedder det land. Nå! Hvilken klub spillede han for? Nå, så da han var i... Eller... Ja. Altså nu? Nej, jeg ved godt, han spiller for et eller andet i Florida. Jo, PSG. Var det PSG? Ja. Nej, PSG vandt da ikke VM. Nej, det gjorde Argentina. Nå, undskyld, nej, jeg finder rundt. Ej, hvor er det crazy. Ej, hvor er det dårligt. Hvad er forskellen mellem... What's the difference between weed and pussy? Weed kan du faktisk få. Nej. Okay, Stilet. Især hvis du taber. Fucking Golden Freddy i kortet, altså jeg gider du lige. Hello? Ja, hello. Can you drop one purple? It's orange. Purple PG, my friend, brother. Okay, can you drop one more? Can you drop one? Okay, bro. Hvad sker der? Jeg snakker bare med hans dæmoner. Drop me. Eller... Can come from? Ja. Ja. Eller du kalder, at de kommer mod langt der. Skal vi bare være klar på den?